Dødsfangeleg, jeg ved intet bedre end dødsfangeleg. Det er helt fortryllet, når jeg siger go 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 mo. Så er vi tilbage til endnu en gang. Det der er nok en gang dødsfangeleg. Jeg der har subscribet på min kanal, Bentor TV, har allerede set der før. Men jeg er på GibboCraft og ikke set det endnu, så vær nu ready on det er det, som Ben siger. Fordi det giver absolut ingen. Dammit, dammit jo. Dammit not me. Hvor kan vi komme op hen? Vi skal højere op. Højere op. Meget højere op helst. Kom nu højere. Inden der kommer et eller andet base dernede og bare siger, den var tricky. Kom nu, sådan der. Stakkels ham. Fløj han lige der? Wow. That is a real bar cheater. Han dræbte en. Det er ret cool. Fuck skyld til for. Der bliver det kigget. Man skal skyde efter mig. Hvad skal det til for? Okay. Jamen der er en på dø, før jeg gør. Sådan der. Nu er jeg. Hvad laver de? Ja! Og som altid er jeg den bedste til dødsfangleg, fordi jeg kan bare det shit der. Fordi trolde og skeletter, alle ved, trolde er blevet stærkere, sødere, smukkere, mere fantastisk, og jeg kan ikke finde på flere lige nu. De er også hurtigere, klogere, og skeletter er bare skeletter generelt, så det siger alt, hvis du spørger mig. Men jeg er også sær, får jeg nogle gange at vide, så det er sådan lidt. Ja, jeg er virkelig så sær, hun. Spørg ikke mig. Spørg en anden. Helt seriøst, spørg en anden. Yep. Spørg en anden. Hvad sker der der? Man kan... Et monster. Han kan trylle. Hvad er det? Slap af, fætter Gokov. Stop dat helvedes musik. Stop det helvedes musik. Jeg springer ud fra verden, hvis du fortsætter musik. Musik, stop. Jeg dør. Jeg dør på grund af dig. Damn. Og det skete ikke. Det var bare det sidste, der skete lige der. Så lige ham, jeg står ved siden af, skal selvfølgelig lige vælge at blive til en skelet fucker. Fordi det giver jo mening, at ham, der lige står ved siden af mig, skal blive til et skelet. Fordi fucking et fedt bas, ham der. Fucking en. Han burde da spankes, bankes og dræbes og slagtes og lave til troldeørevoks. Han var der bare en spade, han var. Ved du hvad? Det synes jeg ikke er okay. Wow, han er langt væk fra mig. Okay, nu fik vi speedet.
kan ikke slå folk. Hvorfor kan jeg blive slået af nogle af mine egne spillere, men de kan ikke? Kan så dræbe den? I kan jeg godt. Ram den. Kill it. Kill it. Død det. Wow, han overlever faktisk. Men for ellers siden, så skal folk jo dø. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Hvor er de hen? Mr. Jim Bob Nucci Pants. Protect me. Beskyt mig. Beskyt mig. Jeg vil være din lakaj her. Lad os skyde. Dammit. Det der med lakaj der. Kan vi lige tænke lidt ekstra over det? Fuck, jeg er bange. Nu står jeg ikke særlig højt eller noget som helst. Jeg er bare sådan virkelig tydelig. Hvis der er en, der kommer rundt om hjørnet, så er jeg død. Til at gemme mig. Gemme mig for dig. Gemme mig for dig. Han... De har ikke opdaget mig, tror jeg. Forhåbentlig ikke. Please. Lad mig være. De virker meget mere fokuseret på at dræbe de andre. Tre tilbage. Fuck, han var tæt på at gå ind mod mig. Alle de skeletter, man skal tage hensyn til. Det er helt vildt. Oh my god. Jeg ved ikke, hvor længe jeg kan overleve sådan her. De sidste andre to må gerne snart dø. Hvorfor dør de ikke? Men jeg skal ikke blive ved sådan her. Jeg har klaret det okay indtil videre, synes jeg. Jeg har ikke en timer på det her. You are now a chaser. Kill them all! Det er sgu da ikke fair. Der er ikke nogen, der rørte mig. Okay, lad os finde dem. Fuck, de andre tog også gemt så godt. Nå, lad os så lede alle de steder, jeg vil gemme mig. Det var så i spidset, at jeg bare blev auto-tagget. Der var ikke nogen, der nærmede sig mig.
Hvad sker der for det? Jeg kunne have vundet det her. Det er ikke fair. Nu græder jeg indvendig. Det synes jeg faktisk på ingen måde er okay, det der. Found Melon Lounge her. Hvad fuck er alt det der hook ammo dims? Det er sådan noget der. Det giver ikke nogen mening der. Musik. Hvad gjorde det? Jeg ved ikke hvad jeg lige lavede. Nej, ikke slå mig. Kravler op i denne lille kasse. Hvor end vi ønsker hende. Vi hopper op igen, vi gør præcis det samme som sidst. Fordi det fungerer hver gang. Det er den eneste sandhed. Den eneste sandhed. Jeg kravler på denne lyskæde, fordi jeg er en lille trold, og jeg kan bare hoppe rundt. Fordi verden er så gigantisk. Vi hopper videre, hopper videre, hop, hop, hop. Og vi går til den her side, fordi der er flot, flot, flot. Går til den side, fordi der er flot, flot, flot. Okay, get en melodi. Really? Okay, nu gætter jeg melodien, fordi nu synes jeg, jeg givet nok ledetråd. Gæt! No. Åh, du gætter rigtigt. Det kan regne ud. Nej, det var ikke Michael Jackson. Nej, heller ikke Beyoncé. Nej. Det er ikke Teenage Ninja Turtles. Hey, hvorfor mig? Er det bare fordi jeg er grøn eller hvad? Tænk nok den der, det der sorte skelet der havde et problem over mig. Bare fordi jeg er grøn. Skal jeg bare hates. Ja, men sådan kan man jo også dø, når man... Det er ikke færdigt der. Det var så ondt. Hvorfor var jeg så dum? Come on. Har du ikke bedre at byde på? Er du klar til at dø, min lille ven? Det er hårdt at dø tilbage, fordi du skal dø vip. Nu blev du til et skelet, det flotteste jeg har skabt. Hvor gemmer de sig alle sammen? De står lige deroppe. Kommer jeg og dræber hende? Hvordan fuck kom hun derop? Jeg tror jeg ved systemet. Det er meget meget enkelt. Først skal man bare herop og så daft. Ja, hun sænker. På den vinkel må hun næsten være nødt til at jeg hoppet op fra de højre lag. Så hun er hoppet derfra, så fuck, han er der langsom ham her. Ryk dig, fedt og guf.
Jeg sagde ryk dig. Ikke stå i vejen, så jeg kan se, hvor jeg hopper. Jeg er bare ret i tvivl om en fejl. Ja, men det er ikke på den rigtige måde i plan. Hvis man... Ja, det er rent faktisk. Åh, pis. Hvordan i alt helvede? Okay, ham der gider ikke engang bruge tid på. Ham der, han... burde være taget noget. Det mente jeg som den anden, men... Åh... Lige når jeg skal til at nakke ham. Nice nok. Hvordan er det lige? Man skal tage dig, hva'? Det er vel ikke sådan der. Ej, du er da træt. Der kommer bare sådan en kø, og de vil jeg bare springe alle sammen og sætte det. Oh my god. Jamen, der overlevede faktisk respekt, Steve. Lady Han is the only true winner. Cool luck. Nå, men hvis I kunne lide videoen og gerne vil se flere, så smid et like og smid en kommentar. Så vil jeg med glæde lave flere videoer til jer. Og ja, vi kan sagtens spille det igen, hvis I vil. God morgen, forskudag, og håber vi ses en anden gang. Hej.